Det her er den såkaldte ISPO-messe i München. Det er her, man finder det sidste nye skiudstyr. Har enormt. Der er 12 haller på størrelse med denne her. Så det er klart, at skifabrikkerne hvert eneste år bliver nødt til at finde på noget nyt og revolutionerende, for ikke at drukne i mængden. Og det er der ret mange underlige eksempler på. I år er det blandt andet sådan nogle ski her, for folk, der ikke kan køre med samlede ben. Det her, det er dybt godnat. Hvad skal man med det? Og hvad med en luffe, der kan klikkes på ørerne? De er svenske og fås både i pæne og mindre pæne. Jeg skal lige tage den, hvor jeg ikke griner. Eller hvad med sådan et snowboard her på lavefødder? Det hedder et græsboard, og det koster, hvad der svarer til en uges skiferie. Hvad med sådan et skispeedometer? Så kan man måle, hvor stærkt man har kørt, hvor længe man har kørt og hvor langt man har kørt. Hvis man skulle være interesseret i at vide det. Jeg har lige været inde og prøve en gammel kærlighed. For lidt siden fortalte jeg om en ski, der hed White Star. Og nu har Kneisel, som lavede skien i 70'erne, lavet et genoptryk af den. Det her, det er en ski for nostalgikere. Og så har den en kæmpe stor fordel. Hvis man ikke kan finde ud af, hvor man skal holde skiferie, så er der på bagsiden de 100 bedste skiområder i hele verden. Det her, det er noget for de skizofrene. Nu er det et snowboard. Og nu er det et par ski. Så kan man bruge skiene, når man klatrer op ad bjerget. Og snowboardet, når man kører ned. Jeg behøver ikke at sige, hvad jeg mener om det her, vel? Det er noget pap. Det er virkelig noget pap. Men de skal nok få det solgt. Ja. Ich drücke auf die rote Taste und das löst aus. Ja. Ich gehe rein und bin wieder mit dem Stock verbunden. Immer da. Immer da. Wenn ich, wenn gör ich, wenn ich aldrig nogensinde. Frygteligt system. Das löst bei 17 Kilo aus. 700? Okay, ja. Den kan du godt beholde. Tak skal du have. Nu er det ikke noget møg alt sammen, bare fordi det er nyt. Det her, det er en god opfindelse. Problemet for snowboardere, det har været, at de kan ikke komme op på toppen af bjerget, hvor der er god offpist. Der skal man have ski på, for at kunne klatre op. Hvis man nu har sådan en her, og så et snowboard på ryggen, så kan man gå op. Når man så kommer op, så kan man skille den ad, putte den i rygsækken, og så køre på snowboard ned. Det er smart. Salomon's the best ski, because the catamaran, canal, the accelerator, parabolic side cut. Jeg absorber beaucoup de vibration. Im Weltcup, Tiefschnee, Buckelpiste, Racing, of a curve. Nur VR Snowrider, das beste Produkt für Sie. Yeehaw! Countdown! Go up! Wait on your front leg! Gør det aldrig. Bella donna! I need the money.